her er podcasten, hvor vi ikke gemmer noget væk. Vi taler om nedturene, hvor man bare har lyst til at sige fuck it og smide håndklædet i ringen. Og om styrken, der ligger i at vende en fiasko til succes. Målet er, at du får konkret råd, indsigt og mod til at gå efter dine største drømme. Bag mikrofonen sidder jeg, Maja Lykke. Jeg har skabt en millionforretning fra år 1. Og på trods af en svær start på livet og gamle begrænsede overbevisninger om mig selv, så lever jeg i dag mit drømmeliv i Spanien sammen med min familie. Hjertelig velkommen til Ærlige iværksættersamtale. Hjertelig velkommen til dig, skønne Monique. Jeg har glædet mig sindssygt meget til, at det skulle komme. Hvor er det vildt dejligt, at du har lyst til at være med. Tusind tak. Jeg er bare bedre over, at jeg får lov. Det er så dejligt. Og vi kender jo lidt hinanden, i virkeligheden i mange år jo. Fra SoMe og sådan på sociale medier, så vi mødte hinanden nogle enkelte gange. Men der er en masse, jeg ikke ved om dig, og det glæder jeg mig helt vildt meget til at spørge ind til i dag og dykke ned i dag. Selvfølgelig det omfang, du har lyst, og du skal vide, at det er altid tilladt at sige, det gider jeg overhovedet ikke være med til, eller stop, det har jeg ikke lyst til at svare på. Fordi jeg er bare mega nysgerrig, så jeg spørger bare løs, og så stoler jeg på, at du siger til og fra. Kan vi aftale det? Jeg aftaler det. Det er så fint. Mega godt. Så Monique, jeg har sådan en lille sjov gimmick, som jeg starter hver podcast med, og det er at trække et spørgsmål fra de her kort. Og er du frisk på det? Ja, er så fint. Ja, alright. Okay, så jeg gør sådan her, og så siger du stop, okay? Stop. Yes. Godt. Ja. Har du prøvet at sidde på en træstup i skoven og mærke naturens kraft? Ja, altså, jeg tror faktisk også, det har været præcis en træstup, hvis det skal være specifikt, men i hvert fald det her med, jamen det har jeg gjort på et tidspunkt, helt sikkert. Ja. Og ja, det er jo det. Jeg tror, jeg er sådan helt tilbage til Moskov skov ved Aarhus, da jeg var i 19. Men det er fordi, hvis vi skal helt tilbage til den der specifikke træstup, ja, så tror jeg, der er et eller andet der. Ja. Og det er egentlig meget sødt. Jeg havde sådan en speciel forbund til den skov derude. Det var, når man gik ud til Moskov Museum og byen. Ja, der er så smukt derude. Okay, så du kan huske en helt specifik episode, hvor du sidder på den der træstup. Og hvad med det her med, at jeg kunne mærke naturens kræfter? Hvordan tog det så til udtryk? Hvordan gør man det? Ja, men jeg tror simpelthen, det var også en tid, hvor der ikke fandtes, dengang jeg tror, jeg var 20, så der fandtes ikke alle de her mobiltelefoner og sådan noget. Ikke fordi jeg ikke kan være i skoven uden nu, men jeg tror bare, at der var det nemmere bare at sætte sig ned. Der var ikke noget med, at du lige skulle kigge eller svare eller noget om noget tid. Jeg sad bare der, og der var sådan en lysning rundt om, og så kiggede op i de her trækroner, og så kom lyset ligesom ned. Og så bare det der med at være i et med naturen, og bare sidde, bare være sådan helt stille. Ja, der er ikke noget, jeg skal, der er ikke noget. Altså, jeg er bare lige her lige nu, og så bare trække det stedet fuldstændig, ikke? Ja. Det tror jeg, det jeg husker fra det. Ja. Fantastisk. Er det noget, du gør i dag også? Altså, det gør jeg. Ja, jeg er meget i naturen. Jeg har en lille golfbane herovre i nærheden. Jeg var faktisk ude at gå her, inden vi skulle tale i dag. Ja. Et område, det skal helst være om morgenen, når børnene er taget skole. Fordi så er der ikke rigtig folk, der begynder at spille golf i nu, og det føles som om, at det er mit eget side. Ja. Selvom jeg bor i et par rammer i København, så er jeg helt alene derovre om morgenen. Jeg møder virkelig næsten bare været helt stille, og bare tænkt, det er for godt til at være sandt. Jeg møder ingen mennesker, kom der sådan en mand i sin golfbil her faktisk i forrige uge, og kom hen og prikkede mig på skulderen. Jeg sad med noget i ørerne og mediterede under det der træ, og så, du må altså ikke sidde her. Nå nej, men det var sådan, jo, fordi det er bare mit favoritsted. Men
Men ja, det gør jeg. Altså, jeg prøver virkelig på at få de her stille stunder, og altså også ligesom at sige, de skal bare være der. Ja. Selvom jeg kan, så skal de skal ind i kalenderen. Ligegyldigt hvor meget der venter en dag, hvor man har travlt. Ikke? Så får du ligesom lagt ind, så det bliver sådan en dagligt ritual? Ikke dagligt, men nogle gange om ugen i hvert fald. Ja. Og hvad giver det? Kan du mærke, at det sådan gør noget for dig? Og så er det bare i momentet, at det er rart? Nej, men jeg kan simpelthen mærke, altså nu gør jeg det tit lige præcis det her med naturens kræfter. Det er jo meget om morgenen. Så der er jeg jo også tit frisk i mit sind, kan man sige, uanset. Men jeg vågner altid om morgenen, og er meget sådan klar og ren, og er ikke begyndt at blive påvirket af dagens opgaver endnu. Men jeg kan tydeligt mærke, hvordan det gør en forskel, specielt hvis jeg gør det midt på dagen. Nu har vi også en tilsavner ude i baghaven, og det er jo også det der med, altså at komme ned i gear og mærke bare luften omkring en, eller sådan. Og der kan jeg simpelthen mærke, hvis jeg kører i for højt et gear, og man hjerne er ved at brænde sammen, så kan jeg simpelthen decideret mærke, hvordan jeg kan gå fra, og at det snor herinde, til efter 10 minutter et kvarter, om det så er i saunaen eller i naturen, altså den her pause, så kan jeg bare mærke, hvordan at jeg bliver nulstillet, og det bare så er helt klar igen, hvor jeg tænker, og det er faktisk her på det sidste, så det er fedt, det lige nu, vi snakker om det her, fordi jeg har ikke tænkt så meget over det før i tiden, men her på det sidste er det blevet sådan en helt klar kontrast for mig, hvor jeg tænkte, det er vildt. Ja, det var det vildt, som jeg pludselig kan mærke, hvordan det faktisk kan gå fra helt snoren til helt ro på så kort tid. Så det er vildt, synes jeg, hvad de der, altså, ja, ud i naturen, altså luften faktisk kan, ikke? Ja. Ej, det lyder virkelig fantastisk. Og tror du så, det er fordi, altså grunden til, at du mærker det her skifte nu, har det noget at gøre med, at du har mere travlt nu, og det er derfor kontrasten er så stor, eller hvorfor tror du, det skyldes? Det er også et godt spørgsmål, og ja, det tror jeg faktisk, fordi jeg er lige i en periode lige nu, hvor jeg har lidt mere travlt, end jeg plejer, og i hvert fald laver nogle andre opgaver, end jeg er vant til. Ja, så på den måde, der kan jeg godt mærke, altså jeg sidder meget mere foran computeren, for eksempel, og der kan jeg godt mærke, at min hjerne, det nogle gange, den snurrer bare rundt, og jeg er ikke god til at tage pauser, hvis jeg sidder foran computeren. Så jeg kan lige nå lidt mere, så jeg skal også lige, og det der med, at jeg kan også godt lide at blive færdig. Ja, og så kommer man fri, ikke? Men det der med altså, at få de pauser ind, så der kan jeg virkelig mærke kontrasten. Men så kan jeg ret sagtens klare 2 timer igen, fordi nu fik jeg lige den der nulstilling, ikke? Ja, så du bruger det virkelig aktivt til at tage de her pauser og gå ud i det. Det er jeg faktisk begyndt med, men lige der for nylig. Ja, jeg simpelthen begyndt så et badekar med Epsom-salt, for eksempel. Ja. Hvor jeg ved godt, det er godt, det der Epsom-salt, og så prøvede jeg det her for nylig, og så virkede det. Hvordan gør det? Det har bare været behageligt, men det virkede decideret på den der følelse. Det var så vildt. Og hvad er Epsom-salt, og hvad gør det? Jamen jeg ved faktisk ikke engang, hvorfor det er så specielt, hvorfor det er anderledes end almindelig salt, men det er noget specielt salt, du kan putte i dit fodbad, eller i dit badekar. Du kan købe det online eller i helsekosten, og så går det ind på en eller anden måde, og giver sådan en afslappende effekt. Så hvis du bare tager et badekar uden, så er det ikke det samme. Det går simpelthen ind og er med til at nulstille systemet og give sådan en ro i din krop. Lækkert. Det lyder vidunderligt. Ja. Nulstilling bad der, hva'? Det kan virkelig noget, altså. Ja, det kan vi godt alle sammen have brug for en gang imellem, tænker jeg. Ja. Alright. Det, som jeg synes kunne være rigtig interessant med den her podcast, og grunden til, at jeg i det hele taget fik lyst til at lave den, Monique, det er jo det her med, at vi har hørt rigtig mange af de her virkelig seje succeshistorier om, hvordan man gik fra 0 til 5 millioner på 1 sekund. Og jeg har selv været kæmpe meget med i at fortælle de her historier, fordi jeg har selv bidraget til den her succeskultur, som vi har været i, eller måske stadig er i. Men det, jeg egentlig synes kunne være rigtig interessant med den her podcast, det er at kigge lidt bagved. Men hvad er det så, der er, når det ikke lige går så godt? Eller er der nedture overhovedet? Når man nu har sådan en succesforretning, er det så en lineær proces, hvor man bare kører op? Eller hvordan er det virkelig billede egentlig, når vi kigger, jeg skulle til at sige, bag facaden og får hele sandheden? Fordi noget af det, som jeg kan se fra min egen
iværksætterhistorie, er jo, at det ikke har været en lineær proces. At der er de der dage, hvor jeg seriøst føler mig som den største fiasko nogensinde, og bare har lyst til at kaste håndklædet i ringen. Og på mange måder, så synes jeg jo faktisk, det er de der vendepunkter, det er de der tidspunkter, som egentlig kræver det allerstørste mod og den største gejst, og det kræver meget af mig selv at skulle om på den anden side. Meget mere, end når det bare går godt. Så jeg har sådan lyst til at sætte fokus på, men jeg ved, at vi er den eneste, hvor det ikke er en lineær proces, der går op, men også har de her dyk, og hvad gør man så? Så det er sådan noget, jeg synes kunne være vildt interessant at høre dig om, Monique, om hvordan har du haft nedture i din iværksætterrejse? Har du haft tidspunkter, hvor du bare tænkte, jeg har lyst til at kaste håndklædet i ringen, eller jeg føler mig som en fiasko? Jamen, det har jeg virkelig haft. Altså, og flere end jeg måske lige sådan har lyst til at tænke tilbage på, men noget af det, som det første, jeg fik at vide, da jeg startede som selvstændig, af nogle af dem, som havde været selvstændige i mange år, det var, at de sagde, for jeg kan huske noget af det, der bekymrede mig mest, det var nemlig det her bekymringstankerne. Hvad med tankerne, hvis man tror, at... Og det, der var fælles for mange af dem, der havde været selvstændige i 10 år, det var, at de sagde, jamen, de stopper aldrig. Dem er du nødt til at lære. Og lige med, at jeg havde sådan, nej, det kan simpelthen ikke passe. Og det må jeg jo så nok sige nu, efter 4 år som fuldtidsselvstændig, at det må jeg sige, der er ikke nogen gylden opskrift på det. Altså, de kommer tilbage, og det har virkelig gået i op- og nedture rigtig meget af tiden. Hvor jeg vil sige, at jeg startede de første par år, der startede jeg med at have nogle mega gode år, som var virkelig, virkelig gode. Og det var sådan, altså, træerne voksede ind i himlen, ikke? Det var bare, og jeg følte virkelig, at jeg var på en bølge. Og der kan jeg godt se tilbage nu på det her med, jamen, det havde også noget at gøre med corona. For mig var corona en god periode, fordi jeg sælger malerier, som jeg selv maler, og det var noget af det, folk de blandt andet brugte penge på. Det vidste vi også, at byggemarkedet og alt det her, de havde kæmpe optur, fordi folk de var ikke ude at rejse. Så for mig var det jo også, jeg startede jo på et tidspunkt, hvor det måske ikke var et realistisk billede af, hvordan det normalt ville være at være billedkunstner. Jeg ved det ikke, men der var helt klart en optur. Det var der simpelthen, ikke? Ja, da corona så er slut, og folk de skal ud og rejse igen, jamen, så er det jo klart, så oplever jeg jo, at jamen, så bruger folk penge på rejser, og så bruger de ikke penge på ting til hjemmet mere. Og det kunne jeg altså tydeligt mærke. Ja. Så er der en anden ting, som spiller så meget ind, som man også glemmer nogle gange, når man er selvstændig, det er det her med, det er den 100%. Ja. Så en af de største nedture, der nok kom lidt på samme tid med det her, det var, at min kære søn, som vi ser det som en superkraft den dag i dag, men han fik, han skulle udredes, og han er 11 år nu, men vi kunne godt se, okay, vi tror, han er ADHD, vi skal have det undersøgt. Og den her periode, hvor det næsten tager et helt år fra man er til den første samtale, igennem alle mulige samtaler, og han skal fri på skole, og vi havde også nogle gode oplevelser. Men det der med, at du hele tiden skal forholde dig til noget med dit barn, som er svært, som du skal igennem en proces, og så du både, altså der er du bare din forretning, og det for mig fik jeg et kæmpe chok over, hvor meget det betød for mig, at jeg var den, der var den, men at jeg blev så påvirket af noget, der skete i mit privatliv. Ja. Så jeg kunne simpelthen bare ikke trække mig op på samme niveau med at vise, eller poste, eller sociale medier, og ligesom vise fra den her side, som jeg normalt bare havde haft nemt med. Så pludselig var der bare sådan dyk, og det var fuldstændig, altså dyk i min energi, dyk på bundlinjen. Ja, det var så tydeligt at se, hvordan pengene bare ikke kom ind på samme måde. Nej. Kombineret med, at corona var slut, ikke? Altså, så det var jo... Så kunne jeg godt mærke, okay, kan jeg overhovedet leve i den her forretning længere? Ja. Ja. Det er jo virkelig vigtigt, det du siger nu, i forhold til både det med corona selvfølgelig, men måske især det der med, hvordan energien og ens eget mindset, der hvor man er mentalt, hvor meget det egentlig har at sige i forhold til ens forretning. Og det vil jeg vildt gerne høre noget mere om. Men jeg kunne også godt tænke mig lige at høre et lille indblik i. Du vælger jo her lige inden corona at springe ud som kunstner. Hvordan
får du mod til det? Hvad er det, du tænker der? Hvordan Men det er et godt spørgsmål, for jeg havde taget tilløb et par år. Fordi jeg var virkelig, det var det eneste, jeg drømte om. Det var virkelig ligesom en stor drøm, det her med, jamen, det er bare det eneste rigtige, det er at være selvstændig. Så jeg kan huske, at jeg havde talt meget med folk om det her med, jamen, skulle man have et deltidsjob ved siden af først, eller hvordan skal man ligesom kombinere det? Jeg vil sige, de første år, hvor jeg det ligesom begyndte, altså hvor jeg virkelig begyndte at sælge malerier, hvor jeg kunne mærke, okay, jeg har en forretning, jeg har oprettet CVR-nummer, der var jeg lærerstuderende ved siden af. I starten blev færdig som lærerstuderende, og så fik jeg faktisk et deltidsjob der. Det var det år, hvor corona brød ud. Så jeg underviste i billedkunst og street art, og solgte rigtig mange malerier, og havde sådan ligesom den her kombination. Og da vi så når til foråret, hvor corona brød ud, der bliver jeg hjemsendt fra mit arbejde, kan jeg jo ikke undervise, og sidder der og er sådan helt, okay. Og det forår, jeg begynder at sælge rigtig mange malerier, og så når vi til inden sommerferien, hvor jeg snakker med den her skole, hvor jeg er ansat som lærer. Jeg var også der social SoMe-manager og forskellige ting, så jeg havde en meget fin stilling, der faktisk betalte for mine faste udgifter, så det var jo derfor, jeg turde, fordi det betaler lige præcis mine regninger, og så kan malerierne være broderiet. Og så jeg snakker så næste skoleår, kan de kun tilbyde mig 10 timer eller sådan noget. De kunne ikke tilbyde mig sociale medier, og der var skåret, jeg kunne ikke, det ene hold var slut og sådan noget. Så jeg kunne kun vise billedkunst og street art, og så var jeg bare sådan, det var så lidt, det var så lidt timer, at det var bare sådan, det er så småt penge. Ja. For så var det faktisk min mand, der også siger til mig, så måske er det nu, altså, at du skal tage det store spring, fordi det er så ligegyldigt lidt, det de kan tilbyde dig, det hjælper ikke på bundlinjen, og du sælger, altså jeg var ved at være oppe på en månedsløn der, hvor jeg tænker, og så det jeg simpelthen gjorde, som jeg vil anbefale alle selvstændige, også i de perioder nemlig, hvor det er svært, hvis det kan lade sig gøre på nogen måde. Det jeg gjorde, det var, at jeg satte mig og sagde, okay, hvordan ser det næste halve år ud? Har vi nogle penge på opsparingen? Altså, har jeg noget på firmaen? Hvor mange penge har jeg? Hvis at det ikke går, hvor mange måneder kan jeg så gå uden at tjene penge? Ja. Og så hvor jeg prøver at opbygge noget, før at jeg er nødt til at finde et arbejde. Så simpelthen kig på, hvor mange måneder frem vil jeg kunne leve af det her. Mm. Ja, man kæmpe tryghed. Jeg regnede ud, jeg havde et halvt år, tror jeg det var, hvor jeg siger, godt. Jamen, du havde så selv til min mand, hvor jeg tager 20.000 på opsparing, hvis det går galt. Ja. Så var jeg lige sådan, og så kunne jeg regne ud, hvad minimum jeg skal udbetale, og så ligesom tage den derfra. Ja, og der havde jeg opbygget, altså også fordi jeg havde haft et arbejde, havde jeg et okay bundlinje i virksomheden. Det der med, hvis du ikke skal have et deltidsjob, eller hvis det er nu, du skal tage det store spring, så få opbygget en lille opsparing, du kan leve af, hvis det går galt. Det har været det bedste for mig, og det er stadig det, jeg gør den dag i dag. Ja. Hvis der er perioder, hvor det også, da min søn havde det svært, jamen jeg har hele tiden penge til mellem 4 og 6 måneder, hvis jeg går konkurs i morgen. Det er sådan, jeg lever. Og der har jeg ikke trukket udgifterne fra. Altså, men det er lidt den der følelse af, hvis jeg skulle lukke det hele i morgen, hvor mange måneder kan jeg så leve? Fordi det giver mig en der tryghed i, jamen det er ikke lige nu, jeg behøver at trylle. Det kan også være, at i næste uge, når jeg har energi til at skabe. Ja. Men for at det kan lade sig gøre, Monique, så er du i hvert fald nødt til at opbygge den her opsparing. Så det er noget, du også lægger ind i dit budget, at der skal lægges penge af til dårlige tider. Ja, altså den måde startede jeg jo sådan med de der 4 måneder til et halvt år, og så er det egentlig på en eller anden magisk vis altid blevet ved med, at jeg på en eller anden måde har blivet ved med at have den der buffer liggende. Ja. Det er faktisk ikke noget, jeg planlægger, for jeg er ikke så god til det der med oversigt over hele året, indkomst og sådan noget, men på en eller anden måde, når jeg laver mit regnskab hver den første, når jeg regner ud, hvor meget skal til side, så har jeg en eller anden, så får jeg ligesom strikket det sammen med, okay, hvor mange måneder kan jeg se frem, og hvor meget kan jeg udtale til mig selv de næste 4 måneder. Så er der måske nogle perioder, hvor jeg kun er nede på 3 måneder. Eller nogle perioder, hvor den hedder 4 måneder, og så er det en mindre udbetaling. Men at jeg har bufferen, og at jeg tænker den ind, og så er det lidt større eller mindre. Og nogle perioder udbetaler jeg jo så netop mindre til mig selv, fordi jeg siger, at jeg vil hellere have bufferen, end jeg vil have penge i den her måned. Ja. Så det er jo at skrabe i den måned.
Altså, det er og det er også svært at sige her, men ikke, det er jo, at det giver selvfølgelig det her, jeg kan se, at vi kan overleve, men også en tryghed indeni, som måske i virkeligheden gør, at der bliver faktisk ved med at være, altså du havde ikke engang brug for at bruge den her buffer, men den var der, så den gav trygheden til at ture og være og blive i det, uden at gå i panik. Jamen lige præcis. Ja, det er, altså, og selvom jeg har det, skal jeg sige, så er jeg altså stadig panik. Men det er fordi, og det er en anden følelse, der kommer ind, som jeg synes er så, der er ikke særlig mange, der taler om den. Og det er den her følelse med, at vi føler lidt, at jo flere penge vi tjener, jo bedre er, jo mere er vi værd i vores forretning. Og jeg har følt, hvis der er en periode, hvor jeg ikke sælger så mange malerier, jamen så er de ikke gode nok. Så er jeg ikke god nok. Og den følelse er så svær at dele med, fordi så snart jeg så sælger mange i en periode, jamen så er alt godt. Og det, jeg kan jo bare se, hvis jeg kigger på det helt overfra, tager mig selv ud af ligningen og kigger på det, så kan jeg jo godt se, at det er jo ikke, fordi de ikke er gode nok. Det er jo faktisk de samme malerier, og nogle gange kan jeg sælge et, jeg har haft på lager i 3 år, og så kommer der en, som er dybt forelsket. Det handler ikke om, at jeg ikke er god nok i 2 måneder, fordi jeg ikke sælger noget, men så er jeg god nok de næste 2 måneder. Det er virkelig det her med, at du kan vitterligt ikke vide, hvornår, man kan ikke altid forudsige, hvornår du sælger noget, og ikke sælger noget, og det har ikke, jeg synes bare, den er svær. Fordi det er jo også det med, jeg ved jo også godt, at når jeg melder nye malerier og lægger dem op, så sælger jeg meget mere. Jeg har faktisk en opskrift, jeg ved, det virker. Men hvis jeg er i en lovperiode, hvor jeg måske ikke har samme energi, og ikke føler for at lægge så meget op og sådan noget, jamen, så sælger jeg heller ikke noget, og så føler jeg heller ikke, at jeg er værdifuld. Så det bider sig selv lidt, altså i, rumpetten, ikke? Altså det er den der følelse af sådan, hvordan kommer man ud af den der trummerum, ikke? Ja. Uden at føle lavt selvværd, eller altså de følelser, dem dealer jeg også med, selvom jeg ved, jamen jeg kan da bare trække stikket. Og nogle gange tænker jeg også, skal jeg ikke bare ned og gå Caminoen, eller sådan den følelse sådan, nu har jeg 4 måneder, hvor ved jeg penge, kunne jeg ikke bare sige, drop den der selvstændige virksomhed, sige, jeg gider ikke, altså lige nu gider jeg slet ikke, og så bare ned og gå en Camino, og så bare trække stikket, men der er jeg simpelthen alligevel for sådan, fordi så glemmer de mig jo. Men det gør de jo ikke. Men det der følelse af, at skulle fodre en algoritme, skulle fodre publikum, den sidder meget i mig. Ja. Ja, og det kan jeg godt genkende. Så det her med, at det egentlig bliver lidt ydrestyret på en eller anden måde af, at jeg er kun noget værd, hvis dem herude, de synes, at det, jeg laver, er så godt, at de har lyst til at købe af mig. Men hvis de af den ene eller den anden årsag ikke synes det, så er jeg en fiasko. Ja. Ja. Sådan kan jeg virkelig godt komme til at føle, ikke? Og det er jeg stadigvæk styret af efter så mange år, selvom at jeg ved, at det er godt. Ja, overhovedet ved du godt, at det ikke er sådan, det er, men følelsesmæssigt eller kropsligt, der sidder det stadig. Ved du, hvor det stammer fra? Ved du, hvorfor du har det sådan? Ja, men altså, det er jo, det ved jeg godt. Altså, det er jo noget med anerkendelse og føle sig set og hørt. Og jeg har i hele mit liv altid gået efter at få meget ros. Og specielt fordi jeg var meget, meget, meget dygtig, da jeg var barn til at synge. Og fik så meget ros, at jeg havde faktisk også om det på lærerstudiet. Der er noget, der hedder, at du simpelthen kan få for meget ros. Du kan rose dine børn for meget, ikke? Fordi så bliver du afhængig af hele tiden og skal have rosen for at føle dig god nok. Og det har jeg helt klart været afhængig af. Og jeg blev, altså jeg blev bare i sådan en selvfølge af, jamen jeg bliver der rost hele tiden, og jeg endte med at synge i mange, mange år, og stå også og blive berømt sanger på nogle kæmpe store scener, og det var bare den der, jeg skal hele tiden føle, at jeg er god nok ved den her ros, og på et tidspunkt, der bliver jeg ikke fodret på samme måde længere. Og der føler jeg, der oplever jeg for første gang i mit liv, hvordan jeg virkelig sådan følte, at så var jeg ikke noget værd. Altså så var det fuldstændig lige meget. Fordi jeg kunne ikke gøre noget som helst, der ville opveje det her
Altså, jeg var bare en fiasko, og mit liv var bare slut, og Okay. Ja. så det er den følelse, jeg stadig dealer med. Altså, det er yderstyret nogle gange. Altså, det er jo ikke hele tiden. Det er jo en gang imellem, at man bliver ramt af det her. Og det er virkelig ubehageligt, fordi det, altså... Jeg går også i terapi for det nu, og har taget hul på siden foråret. Fordi det er så vigtigt. Ja. Det skal ikke være styret af, om andre synes, at jeg er god nok. Altså, jeg skal være styret af. Og det er jo heldigvis også meget tid, altså, at jeg skaber, fordi at jeg elsker at skabe. Men det er den, jeg skal have fat i hele tiden. Ja. Det er derfor, jeg skaber. Jeg skaber ikke, fordi nogen andre skal synes, det er fedt. Alright. Hvis det er det, så er det da dejligt. Ja. Ja, jeg kan virkelig godt genkende meget af det, du fortæller her. Så det du oplever er, at fordi du var så dygtig til mange ting, da du var barn, og fik al den her ros, at så blev du ligesom afhængig af den. Ja. Og var det så sådan som næsten en betingelse, altså du elskede, fordi du er dygtig? Det skal jeg lige forstå igen. Jamen, du ved, når det vi jo alle sammen søger som børn især, det er jo det her, eller nok i virkeligheden hele livet igennem, men det her med at mærke, at vi er elsket uanset hvad, at jeg er noget værd for den jeg er, og ikke for det jeg gør. Tror du, der var en snert af, at jeg elskede for det jeg gør? Ja, det er helt sikkert. Det var det, jeg følte jo. Ja. Og den følelse, den kommer helt klart op i mig igen. Altså, og specielt, altså på, ja, jeg tror faktisk, altså, fordi det minder rigtig meget om hinanden, det her med at synge og om at male. Altså, fordi det er det her med, at det er mig, der enten det er min stemme, du hører, eller det er mine hænder, der har malet det her. Altså, det er kun mig, der har skabt det, uden nogen andre menneskers indblanding, hvis du var helt sådan isoleret på de to ting, ikke? Ja. Og har jeg virkelig været meget, altså jeg har været styret af anerkendelsen, altså at jeg synes på et tidspunkt, synes jeg heller ikke, det var spor sjovt at lave noget, hvis der ikke var nogen, der hørte det. Eller sådan, hvorfor skulle jeg indspille noget musik, hvis der var ingen, der hørte det, fordi så var det jo meningsløst. Og det er jo et tegn på, jamen, altså det er fordi, jeg har brug for, at nogen hører det og synes, det er godt, ikke? Det skal også siges, at den drivkraft kan også være en positiv drivkraft, ikke? Altså det her med, jamen, og faktisk få lov at male så mange melodier, at man sælger, at man har råd til at købe nye lærere, så man kan male endnu flere, fordi jeg elsker at gøre det, og anerkendelsen i, at der er nogen, der køber det, og så kan det køre rundt, og så kan man leve af det. Wow, hvor fedt, ikke? Ja. Men det kan også være en forbandelse, fordi det er det der med, hvorfor er du styret af det, og hvorfor skal det være det, der er drivkraften? Ja. Og her for 2 måneder siden i min terapi, der var jeg faktisk nede i et dyk, hvor min terapeut, hun jublede, hun sagde, fedt mand. Fordi der næste gang, vi havde terapi, så siger jeg til hende, jeg kan ikke finde min motivation, fordi nu ved jeg ikke, hvor den kommer fra. Wow. For det er ikke drevet af anerkendelse længere. Altså hun var sådan helt, spol lige tilbage. Siger du, at du faktisk ikke er drevet, altså du faktisk er ligeglad med, hvad folk de tænker om det, du laver, eller sådan den der følelse af, jeg mærkede, der var sket noget inden i mig. At jeg var sådan, jamen, jeg har så ikke lyst til hverken at være drevet penge, eller anerkendelse, og så var jeg sådan, men fordi det har været mit drivkraft hele mit liv. Så hvad er det nu? Ja. Hvor er det, fordi at det er ingen tvivl om, at jeg elsker det, jeg gør, men den er også drevet af nogle andre ting, og nu skal jeg finde frem til, at det er den drivkraft, der skal være den styrende. Ja. Og hele tiden skal være den styrende, for det er det også nogle gange. Men at den anden har lov at pils ud af limning, det kan jo godt være, at den må komme på besøg en gang imellem, men den grundlæggende styrende energi skal komme fra et helt andet sted. Og skal faktisk være lysten for altså min indre drivkraft. Wow, det er mega stærkt. Så hvis du prøver at mærke ind i Monique, hvis du har lyst selvfølgelig, så den bare lige tager et øjeblik til at mærke ind i, hvor er jeg egentlig i dag? Altså hvad er det sådan lige nu inde i mig, jeg er drevet af?
Ja. Altså det switchet, det kom faktisk i, at jeg, i stedet for, jeg er drevet af anerkendelse og ros. Altså ikke fordi det var det, der var 100% vel, men det var en stor del af det, til at nu er jeg drevet af at bidrage herindefra. Og det var virkelig det ord, der kom til mig, som jeg lige skulle frem igen. Det var bidrag. Hvordan bidrager jeg? Hvordan føler jeg, at jeg bidrager til verden? Altså, og så er det lidt lige meget, hvad det bidrag, det egentlig har. Altså, at det handler ikke om, at jeg skal anerkendes, fordi jeg bidrager. Det handler om, at jeg skal bidrage for, altså følelsen af at bidrage til verden. Ja. Det kan faktisk godt være et bidrag til, at jamen, det er gået op for mig det der med. Det kunne sagtens være, at jeg bare sad derhjemme og malede og solgte malerier, hvor aldrig nogensinde talte med nogle mennesker, og ikke var ude og udstille, ikke fordi jeg gør det, men at det var faktisk et bidrag nok, fordi så bidrager jeg til, at jeg ikke kommer ind i, at jeg ikke er på en arbejdsplads, hvor jeg gør noget andet. Altså, du ved, jeg har en funktion i det, jeg bidrager med. Ja. Det er det mening, altså, det er kryptisk, men det der med, at det kan, altså, så kommer jeg ikke lige pludselig ud og er arbejdsløs eller sådan noget. Jeg sidder i ro og mag derhjemme og undgår konflikter, hvis det var det. Ja, lige nu så lidt noget andet, men du ved, altså, så er det mit bidrag, at jeg bare er i det her mindfulde øjeblik og skaber noget smukt, som nogen bliver glad for. Ja. Så det er bidrag. Ja. Og hvad giver det dig at bidrage? Men det er jo nok den her følelse, en følelse, altså selvom at det ikke handler om at være noget værd, fordi det er jeg ved på en eller anden måde at komme lidt væk fra, men jeg tror jo, vi alle mennesker har brug for at føle, de noget værd, og at de bidrager, og jeg tror bare, jamen hvorfor er det vigtigt at bidrage? Altså, jeg er bare nysgerrig på, hvad det giver dig. Altså, hvad er det for en følelse, det vækker, når jeg så går fra, okay, nu er jeg udstyret, til at det handler om, at der er nogen, der skal sige, at jeg er rigtig dygtig, klip til, at nu handler det faktisk om at give noget, til at bidrage med noget til verden, eller whatever. Hvad det giver dig for en følelse? Jamen, det giver mig en følelse af mening. Og det. Så helt klart. Og der kan jeg, altså, og jeg tror, jeg er ikke landet der endnu, men det er netop det her med, jamen, at der kan nemlig godt være mening i altså ligegyldigt hvilken retning jeg vælger. Ja. Hvor det så er, at jeg er helt introvert derhjemme, og jeg er ude og skabe noget helt nyt, som jeg for eksempel er lige nu med mit iværksætterliv, ikke? Men den her mening med, at altså, nogle gange inddrager jeg mennesker, andre gange inddrager jeg ikke mennesker, men meningen af, altså, det giver mening for mig. Yeah. Det er, altså, det er en virkelig, virkelig fed følelse. Og det er også, altså, jeg kan mærke, at jeg har brug for også at bidrage. Så det inddrager nogle andre mennesker, så jeg føler, at jeg gør noget for nogen. Ja. Altså, følelsen af, at jeg gør en forskel for nogen, ikke? Det er så vigtigt. Sådan et purpose på en eller anden måde. Ja, præcis. Og det er ikke, og de behøver slet ikke rose mig. Altså, jeg skal have en følelse af, at jeg har givet dem noget, og så kan den blive lukket lige der. Ja. Jeg behøver ikke vide, om jeg har gjort det eller ej, eller det er nok, at jeg ved det her selv. Ja. Men jeg behøver ikke få det at vide derudefra. Nej. Jeg er ikke helt endnu, men det er den vej. Nej, det er helt med på, men det er også en kæmpe stor ting. Altså, det er et kæmpe skifte. Så det er meget naturligt, at det tager lang tid. Og nu er det også noget nyligt, du har opdaget, så det giver fuldstændig mening, at det er en proces. Men jeg synes, det er meget, meget stærkt, for jeg tror, der er rigtig mange af os, der kan genkende det her med at være styret af det her ude, og have mindre fokus på dem. Hvad mærker jeg egentlig? Hvad giver mig noget? Hvorfor er det overhovedet vigtigt? Også i vores selvstændige virke. Altså, når vi er så drevet af de her quick fixes, af at jeg er nødt til at have den her, blive stimuleret herudefra, for at føle,
at jeg er noget værd, eller for at føle, at jeg har en plads i verden, eller hvad det nu er, man bøvler med. Så den her, sådan, der er en eller anden substans i at mærke, men jeg har ikke brug for det herude. Den kommer herindefra. Ja, det er så vildt. Og er det måske tilbage til træstuppen noget af det, den kan også? Jamen, det er det. Altså, for det er jo det her også med bare at være uafhængig. Altså at være med dig selv. Og de følelser, du mærker bare i det, du er. Ja. Og at jeg behøver ikke at få det nogen andre steder fra. Det er herinde i mig. Og og jeg ved på, det processer, du er på vej, men det, du mærker nu i dag, kan du mærke, at det gør et forskel i forhold til din forretning? Ja, altså det er også meget interessant, fordi det havde jeg egentlig glædet mig til at mærke. Men så kom der en kæmpe mulighed dumpende ned, hvor jeg skal være projektleder og være meget udadvendt. Ja. Og så lige nu har jeg så travlt, at jeg ikke har nået at mærke noget. Ja. Men jeg havde faktisk glædet mig til at se, hvordan kommer det her til at blive implementeret i den forretning, jeg plejer at drive. Fordi lige nu er jeg jo i gang med at drive noget ny forretning, og som er noget helt andet. Ikke? Ja. Så lige nu får jeg bare nogle kompetencer i spil, jeg har brugt for mange år siden, som lige pludselig skal i spil, hvor jeg tænker, det går stærkt lige nu. Men så lige nu er at træstuben, der har vi træstuben i form af, jamen, at det eneste, jeg kan gøre for mig selv for at mærke, det er de her pauser her. Ja. Men jeg er spændt på at se, hvordan det udvikler sig, om den her ro kan være med i hele vejen i det her også. Ja. Altså, det er styret af følelsen af at gerne vil bidrage frem for alt muligt, men man vil selvfølgelig også, der er mange mennesker, der er ind over det her, hvor man vil gerne gøre sit arbejde ordentligt, ikke? Ja, det er klart. Så det er jo også igen den her med, jamen, hvornår er det, at man pleaser nogen, eller hvornår er det, at jeg rent faktisk bare gør, hvad jeg kan, og så sender jeg den videre. Altså, så siger jeg, nu har jeg gjort, hvad jeg kan, og så er det det, ikke? Altså, frem for at begynde at please og sige, men det skal jeg også, og var det nu tilfredse, og det er jo helt svært. Og det, vi finder jo aldrig ud af det, men måske har det alligevel lagt en grund substans, der gør, at du bedre kan være i det nu, end hvis du ikke havde arbejdet med det. Det tror jeg på. At det arbejde, vi gør, det indre arbejde, det er jo modigt arbejde med at se en terapeut og faktisk kigge ind i nogle af de her gamle temaer. Jeg er fuldstændig overbevist om, at selvom du ikke mærker det sådan en til en, så tror jeg alligevel, at det gør en forskel i forhold til der, hvor du står, og den måde, du så takler den her pressede situation, du er i, eller det her nye kompetencer, der skal spille. Alt det her nye, der sker for dig lige nu. Min overbevisning er, at du står stærkere i det, i dig selv, fordi du har kigget på det. Hvad mærker du, når jeg siger? Jamen, det tror jeg, du har fuldstændig ret i. Og jeg kan mærke, at jeg glæder mig faktisk til, at jeg ser det nok mere som en udfordring nu. Altså til at se, hvor jeg møder jeg nogle ting, hvor jeg kan dele med det og tænke på, okay, det her, hvorfor trigger det her inde i mig? Ja. Og hvad det peger tilbage i og sige, okay, det var fordi, det giver mening i forhold til det, og så kan man ud fra det handle på en bevidst måde. Og det glæder mig faktisk til, altså fordi jeg vil også sige, hvis jeg ikke havde kigget ind i de her ting, og ligesom var begyndt at gå i terapi og kigge ind i de her ting, som jo egentlig var problemer i min almindelige hverdagsliv med mine malerier i min introverte verden, som jeg kalder det lidt, altså sat på spidsen, ikke? Fordi så ensomt er det heller ikke. Men så at jeg lige pludselig noget, der er så udadvendt. Jeg tror ikke, jeg kunne have sagt ja til det her udadvendte, hvis jeg ikke havde været i terapi. Det kommer til at trigge rigtig mange ting ind i mig, og det kommer til at ikke trigge, det er ikke nødvendigvis det trigger, men det kommer til at trykke på mange af de der knapper, hvor jeg ved, at det normalt vil blive, og der kan jeg godt mærke, at det helt klart gør noget, at jeg allerede nu kan se, jamen det handler jo om det her med anerkendelse, eller det handler om, at jeg er bange for at gøre noget forkert over for de her mennesker, eller hvordan kan jeg så gøre nu for ligesom at sige, okay, må jeg ikke gentage de samme mønstre? Ja, stærkt. Mega, mega stærkt.
Og så får jeg også lyst til at spørge ind til noget andet, Monique, fordi nu siger du det her med mit introvert, når jeg sidder der med mine malerier. Det er jo det, jeg er med på, det er det, der sker, når du maler dem. Men det, vi ser på sociale medier, er jo noget helt andet. Det er jo virkelig en Monique, som er sindssygt sprudlende og udadvendt og er virkelig, virkelig skarp til at lave content, skarp til at være synlig på sociale medier. Noget, som mange bøvler med. Jeg ved, du har haft absurd mange følgere, og også været igennem en proces, hvor du har skåret en masse fra. Altså, jeg har 1000 spørgsmål i den her sammenhæng, men hvordan er du blevet så god til, altså, hvordan er du blevet så god til det her med sociale medier? Ej, tak for komplimentet. Det er dejligt at høre, at det er sådan, man ser det udefra, fordi det er jo også igen der, hvor det er svært nogle gange, ikke? Men altså, hvordan er jeg blevet god til det? Ja. Altså, jeg tror på en eller anden måde, tror jeg faktisk, at jeg var tidligt med på vognen, kan man sige det sådan. At jeg har altid været utrolig nysgerrig som person, og altid ikke været bange for at hoppe med, når der var et eller andet nyt. Og det kan både være en fordel og en ulempe, skulle jeg ikke så sige, ikke? Men altså, jeg kan meget hurtigt blive begejstret og blive sådan, Og da jeg var sanger i det her band, der boede jeg i Norge, og jeg kan huske, at nordmændene, de var på Facebook før danskerne. Det er tydeligt huske det, for det var det år, hvor jeg flyttede tilbage fra Norge til Danmark. Så da Facebook kom, der havde jeg kun norske venner på Facebook, og jeg havde fået fortalt om Facebook fra mine norske venner. Og der kan jeg bare huske, at det her med, at der var slet ingen danskere på endnu, så begyndte mine danske venner lige så stille at komme, og sådan, men der brugte jeg det jo slet ikke til det, jeg gjorde. Men bare det der med, tror jeg, at være med fra starten. Instagram var jeg var ikke en af first moverne overhovedet, men jeg var med ret tidligt. Ja. Og jeg var med, før jeg forstod, hvad det egentlig kunne. Så mig var det en legende. Det startede med en leg. Og Instagram, som jo eksploderede på et tidspunkt til 70.000 følgere, som er slettet igen. Det kan jeg selvfølgelig ikke fortælle, hvis I er nysgerrig på det. Men det startede faktisk med, at jeg bare legede. Det var, mens jeg var lærerstuderende, jeg gik og malte malerier. Og så begyndte jeg bare at lægge nogle billeder op. Og det var faktisk lidt det der, det der med at tage nogle billeder af mit hjem. Men det er da også kedeligt, hvis der ikke er nogen, der ser det. Hvorfor skal jeg så tage 1000 billeder af stuen, hvis jeg ikke kan vise det til nogen? For jeg elskede bare billeder. Nej, nu står lyset fedt. Lad os lige tage nogle billeder. Og så begyndte jeg bare at lægge op fra vores hjem. Og så eksploderede det, og det gik viralt. Og det var dengang, hvor algoritmen stadigvæk var god. Ja. Hvor det var feedet, man så. Så det var ligesom, jeg kan huske, jeg havde et bestemt billede, og der var jeg sådan begyndt at få rigtig mange likes, og altså virkelig mange følgere. Lidt på det tidspunkt, men så var der et billede, der gik så viralt, at det blev nemlig del af sådan nogle profiler med flere millioner og sådan noget. På et tidspunkt fik jeg tror altså det var, jeg har lidt glemt det, men det måtte næsten have været, det var 1000 følgere om dagen. Det var helt crazy, når jeg vågnede om morgenen, så var der bare, og det var rigtige følgere, det var ikke robotter, det var simpelthen følgere, der var kommet ind, fordi de havde set det der billede af den der stue, og når de kom ind på mit feed, så var det bare clean. Det var bare, okay, det her det er en boligindretning, det kan vi forholde os til, det ser godt ud, det hapser vi lige ind i det her univers. Hvilket så også det, der gjorde, at jeg på et tidspunkt fandt ud af, at sådan skal det ikke være længere, fordi en eller anden amerikaner, der engang har liket min stue, det bliver aldrig til en malerikunde. Right. Så nævner jeg lige, det var faktisk derfor, jeg valgte at gå ind og slette 60.000 følgere. Det tog mig en hel uge rent manuelt at sidde og trykke på den der knap. Fordi at jeg havde lært, at det skadede algoritmen mere, end det gavnede. Så samtidig med, at det var en interesse for mig, det her med sociale medier, så blev det også noget, hvor jeg pludselig begyndte at få en masse viden, fordi det var lidt spændende jo. Ja. Altså, det er jo fucking vildt følelse at vågne til 1000 nye følgere. Ja, det har jeg aldrig prøvet, men det må være. Også noget, uden at det bare væltede ind med likes, vel? Altså, det var vildt at opleve, og så bliver man jo sådan lidt, okay, hvordan kan jeg gøre det her endnu bedre? Hvordan kan jeg optimere? Så jeg tror, at jeg fik foræret en masse, så begyndte jeg også at interessere mig for det. Og sige, okay, hvordan kan jeg skrive gode opslag? Hvordan kan jeg gøre det her endnu bedre? Og så begyndte jeg at finde kurser og nørde, specielt Instagram, men det smittede jo bare af på min Facebook, og så gjorde jeg jo nogle gange bare det samme. Men hvor jeg altid, skal lige sige, at jeg altid har haft en lidt mere personlig vinkel inde på min Facebook, hvor Instagram, der har jeg, det er faktisk sjovt, fordi på Facebook er jeg mere mig selv, lidt mere underspillet på en måde, hvor på Instagram gav jeg meget med gas.
gamle dage lidt. Altså, det er lidt sjovt. Det var som om, når jeg skrev på engelsk, som jeg gjorde i starten på Instagram, så turde jeg at være lidt vildere, end det var. Okay, interessant. Ja. Jamen, det var lidt sjovt. Sådan var det i hvert fald en overgang. Så det var lidt distanceret på en eller anden måde, som gjorde, at det var nemmere. Det gav en distance, som jeg skriver alligevel bare til nogle amerikanere. Så jeg kan lige så godt bare give den max gas. Og det tror jeg bare, den der eksperimentelle fase, som var i mange år, har gjort, at jeg har prøvet alt muligt forskelligt. Så jeg tror bare, måske bare, at det har simpelthen bare, det bare lagt sig inde i mig, som sådan i min hukommelse, hvad virker og hvad virker ikke. Ja. Og det, der virker allerbedst nu, det er min Facebook, og det er der, jeg sælger stort set mest. Og det er faktisk overhovedet ikke planlagt indhold. Det er totalt intuitivt. Det er, når der kommer en eller anden idé, så går jeg ind og skriver om det. Så laver jeg et opslag, og det virker bare. Ligegyldigt, hvornår det er, eller hvad du... Altså, det er lige nu, jeg gør det. Ja, så du planlægger ikke dit content mere? Overhovedet. På nogen måde. Og jeg har prøvet flere gange, jeg kan ikke. Og jeg vil gerne. Nu kan det være i dag, jeg sætter mig ned og siger, nu skal jeg gøre det. Jeg har prøvet det så mange gange, og det virker simpelthen ikke for mig. Men jeg tror egentlig godt, det vil virke. Jeg har bare ikke rigtig prøvet det. Men jeg tror, at hvis jeg sad en dag og havde den her intuitive følelse af, at der bare er flow på, jeg ved lige, hvad jeg skal snakke om og sådan noget, så havde jeg planlagt 10 opslag i den energi, og postet dem resten af ugen, så tror jeg nu nok, det vil virke, men jeg har bare aldrig prøvet det. Nej, men altså, broken. Altså på en eller anden måde, så er der jo også noget, fordi det lyder også til, det er ret nemt for dig, når det så er, du er i det, så er det ret nemt for dig at gøre, uden at det tager for lang tid, og du får det rent faktisk gjort. For det er noget af det, jeg nogle gange ser med de kvindelige iværksættere, jeg arbejder med, der er det, jeg vil gerne have sådan en intuitiv tilgang, siger de, men de får det så bare aldrig rigtig gjort, fordi det kom ikke, det der moment, eller da det kom, så blev de alligevel for meget i tvivl om, hvad skal der stå, hvad for det billede skal jeg bruge, hvordan der var ledet, så the moment has passed, så det skete bare ikke rigtigt. Og så kan man ikke have den her tilgang, fordi så sker der ikke en skid. Men det lyder til, at fordi det kommer, det er så nemt for dig, at du faktisk har den her grundviden, så kan du få det gjort relativt hurtigt, og få det sendt afsted, og få den værdi, der er i, at vi kan mærke det, fordi det er så intuitivt. Det tror jeg, du var fuldstændig ret i. Det er en kombination med grundviden. Ja. Så jeg vil også, jeg vil sige et godt tip til dem, der gerne vil være mere intuitive, hvis det kan også hjælpe faktisk det her med at sætte sig ned med høretelefoner og høre noget musik, som du bliver i virkelig high vibe af, altså som du virkelig bliver glad af at høre, hvor du sådan kommer i tanker om en masse fede ting, og så lad skrive ud fra det, den følelse, du får fra musikken for eksempel. Så kan man nogle gange, så kan man simpelthen flytte bjerge, og så poste, mens du stadig har musikken i ørerne, fordi så føler du virkelig, at du ejer hele verden, og det er ikke noget påtaget, det er virkelig en følelse. Og så er det ude at leve, og så bare, bum, take it or leave it. Ja. Det var den følelse, jeg havde. Jeg har hørt noget fedt musik, nu deler jeg ud fra den følelse, ikke? Så man kan også godt bruge nogle redskaber nogle gange. Ja. Komme ind i en vibe, man ikke er i. Jamen, det er ret vildt. Ja. Det gør jeg rigtig tit. Det er heller ikke altid planlagt, men når jeg gør det, det er tit, hvis jeg kommer hjem fra en løbetur, jeg stadig hører musik, så lader jeg det blive, og så går jeg bare, så kommer det bare, ikke? Så ja. Mega godt tip. Det er jeg medgivet videre. Det er godt. Og det leder mig egentlig hen til de 2 sidste spørgsmål. Fordi det ene er, om du netop har et råd. Jeg ved, at der er lige kommet en stor mulighed for dig i, at du skal være udstiller, altså være projektleder på et kæmpe projekt i Bella Center. Kan du fortælle lidt om det? Hvad er det for en stor mulighed, du har fået? Hvad det er, hvad? Ja, hvad er det for en stor mulighed, du har fået? Jamen, jeg har simpelthen fået mulighed for at have mit eget kunsthåndværkmarked i Bella Center i forbindelse med det store indendørs loppemarked, de har 4 gange om året, som er om vinteren, hvor de gerne vil udvide konceptet, så det er ligesom, de har ligesom bare søgt en, der ligesom kan have sit eget marked, når de alligevel har gang i deres store, hvad kan man sige, deres store maskine, altså i det, de alligevel skal formå at få op at stå, hvor man så kan få lov at lege sig ind, og så bliver det simpelthen, altså jeg er bestemt det hele, det er mit marked.
Du har simpelthen dit eget kæmpe store marked. Det er ret vildt. Det kan man godt sige. Og det kom dumpende ned. Og det var faktisk nemlig en periode, hvor jeg har lige været i en periode, hvor jeg simpelthen overvejede, skal jeg finde et job. Og det var også fordi, jeg lige pludselig, den her terapi, den fik mig jo ind i det her med, jamen jeg er ikke mindre værd, fordi jeg ikke er selvstændig mere. Jeg er stadigvæk lige så meget værd, hvis jeg er skraldemand eller skolelærer. Så jeg var faktisk nået til et punkt, hvor jeg tænkte, jeg kunne faktisk godt trives med at få et almindeligt job, hvor jeg sagde, at dengang jeg startede som selvstændig, var det en eneste rigtige. Ikke? Ja. Der var jeg nået til sådan, det er meget. Jeg er da ikke en fiasko, fordi jeg ikke er selvstændig. Så jeg var faktisk der, hvor jeg sådan sagde lidt ud til universet, og jeg tror også, jeg skal noget andet, lidt nu-agtigt, et eller andet. Og så kommer den her mulighed, og jeg kunne ikke ignorere mit kæmpe ja, og det udfordrer mig vanvittigt meget, og det er helt vildt. Og altså, nu starter vi med det her marked i december, og jeg skal skaffe en masse udstillere, og jeg skal lave markedsføring på det. Jeg skal ligesom, eller et markedsføring ud fra det, jeg skal ikke ud og høre nogen til det, men jeg skal gøre det, jeg kan netop på. Ja, men det er jo her, hvor netop de social media skills præcis. Meget i spil. Ja. Så det hele kommer i spil, alt kommer i spil her. Og jeg vil også mega gerne bidrage, netop det der med bidrag, det føler jeg mega meget, jeg gør her. Fordi jeg ved netop, at apropos det med at være selvstændig, som det jo også handler om, ikke det her med, man står her, man vil gerne sælge et produkt, og man vil gerne have at nogen ser det, fordi det er jo ikke, vi kan jo blive ved med at sidde eller at lave keramikkopper og bare stille dem ind i vores eget skab, altså hvis vi gerne vil ud med det. Det skal ud og vises, og det er det her, det marked, det kan. Jeg kan hjælpe de her folk med at komme ud og vise deres ting, og bruge mine kompetencer til at hjælpe dem med at blive set. Og det er så spændt. Altså jeg føler virkelig, at jeg får det hele i spil. Jeg skal også have min egen mail. Jeg tænker på, der var det hele op i en højere enhed. Du kunne jamen fuldstændig alt det, du kan, og bare ligesom løftes op til et plan, hvor du kan bidrage på en helt anden måde. I en helt anden skala også, fordi det er så mange mennesker, du hjælper på én gang på den her måde. Det er det. Ja. Det kan jeg mærke. Det er fedt. Og det er fedt at opleve, at man tror, noget er på en bestemt måde, og så lige pludselig kommer der en mulighed. Ja. Og så går man bare med den. Altså, jeg sagde også til min mand, da jeg skulle træffe beslutningen, jeg var i 14 dages beslutningsproces. Det ligner overhovedet ikke mig. Jeg er jo meget intuitiv, og jeg er meget sådan, jeg skal lukke tingene og videre. Ikke? Ja. Og jeg var i 14 dages impoland, og jeg var bare sådan, jeg kan slet ikke være i det. Jeg bliver nødt til at vide, hvad jeg skal eller ikke skal. Og jeg sagde også til min mand, men skat, jeg har jo aldrig været sådan en, der skulle have sådan en, der skulle have et marked, siger jeg til ham. Hvor han bare sådan, nej. Men hvor jeg også sådan selv tænkte, nej, det kan da godt være, men hvorfor ikke bare hoppe på bussen og se, hvor den ender? Fordi det er sjovt det her, og det er spændende, og det handler faktisk om det felt, jeg alligevel er i forvejen, ikke? Og fuldstændig. Som sagt, jeg synes, det går en meget, meget perfekt enhed, som giver super, super meget mening. Og jeg synes også, så, at det, du siger her, det synes jeg jo er et sindssygt godt råd, faktisk. Altså det her med at ture og gå med noget, selvom at det var ikke den lineære vej, men det var en mulighed, som kom til dig, måske tiltrækkende. Det kan være på, hvad man tror på, om det var tilfældigt eller ikke tilfældigt. Og hoppe på bussen, som du siger. Altså have det der mod til faktisk at udforske, hvad er det universet prøver at sige til mig? Lige præcis. Det er jeg helt enig. Det er, jeg tror på, at vi ikke altid kan regne ud, hvorfor vi skal den vej, som vi lige bliver tilbudt. Ja. Og nogle gange, så kan der være magi der at hente. Wow. Og vi kan jo altid bare stoppe det, eller gøre noget andet, hvis det ikke føles godt. Vi bestemmer jo selv. Monique, jeg er helt sikker på, at der sidder en masse derude og tænker, okay, så hvor kan jeg se det kunst? Hvor kan jeg se, om det er markedet? Hvor kan jeg følge dig? Hvor kan vi følge dig? Jamen på Instagram, der hedder Monique Art, og så har jeg også en Facebook, der hedder det samme faktisk. Og min hjemmeside, moniqueart.com hedder den, så der kan man følge med ind lidt om det hele. Man kan også ansøge om at være ven på Facebook, hvis man vil have den private med også. Fuldstændig fantastisk.
Og er det på de her, på Monique Art, at du også promoter markedet? Ja, altså det er nok primært på Facebook. Ja. Faktisk kan sådan en Facebook-begivenhed rigtig meget, kan jeg se. Ja. Der kan man jo gå ind og se linksene og læse om det hele og tidspunkter og så videre, ikke? Fantastisk. Men der er også lavet en lille underside på min hjemmeside, hvor man kan læse om det. Hvis man nu er kreativ, selvstændig, og det stadig er der til næste år marked, nu må vi se, hvor det ender, så kan man altid gå ind og se om hvordan man søger om at være med, ikke? Ja, lige præcis, fordi du har allerede solgt halvdelen af pladserne på meget, meget kort tid, så det er med at slå til, hvis man skal på bussen. Ja, præcis. Der er skabet nyt. Man er med til at skabe det selv jo. Ja. Og det der er så spændende med, når tingene de er helt nye. Ja. Fuldstændig vidunderligt. Jamen altså Monique, jeg vil bare sige mega tusind tak, fordi du var med. Jeg synes, det har været vildt inspirerende, og så mange guldkorn, og tak for din åbenhed og din ærlighed til at tage os med ind i maskinrummet, og jeg vil sige, altså, jeg synes, det er vildt fedt også at høre om, hvordan at terapien har kunne hjælpe dig, men også dermed, at få et fokus på, at det er en proces hele tiden, vi går igennem. Så os, der sidder og midt i processen, ved, men det er helt almindeligt. Og der er ingen af der har den der, så bikset jeg det hele, og nu er alt bare flyvende. Men kæmpe inspiration til virkelig at blive ved med at være nysgerrig, som også er det, jeg hører ind i, at du hele tiden er. Det er virkelig inspirerende. Ja, det synes jeg, vil du være med. Selv tak. Det var virkelig, virkelig fedt. Jeg håber, det kan bruges til noget, og der er nogen, der kan blive inspireret af det. Det er jeg helt sikker på. Som i 100%. Fantastisk, Monique. Er det dejligt? Tak lige på.